Så bliver det den 8. august. Vi arbejder videre med kumgarden maki, som går på skulder og hofte. Og nu begynder vi at sætte lidt stilling på os. Så lidt dit kubbel med vægten på bagerste ben. Først har der lige 5 gange, hvor vi bare kører den og arbejder med armene. Derfra øverste hånd går til skulderen, anden hånd går ned, fremad. Derfra begynder vi at gå tilbage igen. Så øverste hånd igen skal igen til skulderen og ned, og hånd og fod skal lande samtidig. Der er først 5 gange imellem, så er der 5 gange fra til hver side, og så er der 5 gange tilbage i hver side. Ses i morgen.